Jamen, jeg har jo nærmest fuldstændigt givet mine lunger til ungerne i dag. De var i hvert fald ved at få ud gennem halsen. Og det var, det kan jeg jo, fordi jeg har ikke astma. Eller måske har udviklet en allergi desværre, og det har været simpelthen så skide irriterende. Så det håber jeg ikke, jeg har. Men jeg har i hvert fald haft noget smerte de sidste 3 måneder, som de tror er allergi. Så nu føler jeg faktisk nærmest endnu mere med dem, der har det. Jeg håber, at min lille løbetur i dag bare kan være med til at gøre noget for nogen, der lider med det hverdag.